Normalt så bruges sådan en her jo altså til at score mål, men i løbet af de sidste mange dage, så har 5.000 danskere driblet denne bold fra Skagen og her til Tivoli, hvor Danmarks længste dribletur slutter på søndag. Vi har besøg af to af de absolut bedste til at drible med sådan en her, og så manden bag arrangementet. Godmorgen og velkommen til Kim, Tobias og Brian. Og Brian, du er rigtig god til at jonglere med sådan en her. Du er faktisk den 9. bedste i verden til at drible og jonglere med sådan en bold her. Hvordan pokker bliver man det? Det er rigtigt. Jamen, først og fremmest så kræver det selvfølgelig en del træning jo. Men også, det handler en del om tålmodighed. Tidt så ser man folk, de starter på freestyle, men alligevel så giver de op efter et par dage, fordi det ikke rigtig lykkes. Så handler det egentlig bare om at blive ved og blive ved, og så til sidst så skal det nok komme. Og så kan jeg jo passende spørge dig, Tobias. Altså, du er også rigtig, rigtig god til at drible med sådan en her, men var du så ikke god nok til at komme på et rigtigt fodboldhold? Jo, det var jeg vel egentlig, men min interesse for det her, det steg bare meget i forhold til interessen for fodbold, som så faktisk faldt samtidig med det. Men hvorfor? Fordi jeg tænker, det her, det er jo selvfølgelig fodbold, men det er jo ikke der, man vinder VM og får pokaler og med i Champions League osv. Det er rigtigt, det har jeg også nogle gange tænkt over, men altså, det er stadig det, der er fedt, synes jeg. Der er også de fleste drenge, som spiller fodbold, de ved godt, at det er fedt at lave tricks og sådan. Og så fred være med det. Man skal prøve det, før man forstår det. Ja, det tror jeg. Og jeg vil bare sige, Lisbeth, jeg ved ikke med dig, men er der ikke flere damer, I har kunne lave tricks, end at kunne lave en hård tackling og en glidende? Altså, i det her tilfælde vil jeg også sige, der er jo noget med pengene også, der spiller ind, ikke? Ja, altså, det vil jeg bare sige. Nå, Kim, det er dig, der blandt andet står bag denne her verdens længste, Danmarks længste dribletur med den bold her. Hvad har tanken bag været? Jamen, tanken bag har været at invitere alle danskerne med ud på ud fra fodboldbanerne, ud i lidt mere ustrukturerede rammer, ud at have det sjovt og vise, at det helt ikke behøver at handle om at score flere mål og altid være så seriøs omkring tingene. Det handler om at have det sjovt, om at være kreativ med bolden og ja, i det hele taget at give danskerne en god oplevelse. Så det er tanken bag. Og lad os lige se, hvordan det ser ud, når man er kreativ med bolden. Vi har nogle billeder fra Danmarks længste dribletur, den kommer her. Det ser altså ud som om, det har været en fest, og det er præcis den bold der, som alle 5.000 har driblet med. Ja, det er nemlig. Hvilken tilstand er bolden i? Ja, man kan vel godt sige, at få lidt patina efterhånden, tror jeg. Men vi tror og håber på, at den nok skal holde ind til på søndag her. Men der er ingen tvivl om, den har oplevet lidt af hvert i år. Den har været våd en del gange, hvad den vil jeg sige. Og lige prøve at mærke den. Og så mens jeg lige spiller mærker på bolden, så kan jeg jo tilbage spørge dig, Brian. I var jo med så i går, det var så jer, der driblede med den i går blandt andet. Hvad var I igennem? Nu så man jo altså, den ude at køre racerbil, og den var i vandet og alt muligt andet. Hvad udsatte I den for? Altså, Tobias var igennem i storcenter, og jeg kom så udenfor. Men du ved, så sådan en fyr som Kim, han har så mange sjove idéer, så vi skal have den over huse, og vi skal have den over bænke og alt muligt. Så vi blev udfordret i alt muligt pjat. Men det var nu meget sjovt. Nu er I jo rigtig, rigtig gode til det her. Der har sikkert også været nogen med, som har været sådan lidt misundelige. Hvad har folk sagt til jer, når de har mødt jeres kunstnere ude på vejene? Driblende igennem Mr. Yardex i et storcenter. folk synes selvfølgelig, det er lidt mærkeligt, at der kommer sådan en fyr med en bold løbende igennem et storcenter. Men det er ikke fordi, at folk ligesom siger, hvad fanden laver du? Men altså, folk siger bare... De stopper mere, og så står de og kigger lidt, og synes, det er meget sjovt, og klapper en gang imellem, og synes, det er lidt meget sjovt. Og Kim, så skal vi måske også lige omkring, hvorfor? Fordi du kunne jo også sådan set godt tage din tørn på dribleturen, men det har du dog alligevel ikke gjort. Hvorfor har du overladt det til de unge mennesker? Skolen. Ja, men jeg synes jo, at... Ja, i dag for en anden, der vil jeg sige, der er det fordi, der har ikke fået de helt rigtige sko på. Nej. Så det er nok dem, vi skal se i dag. Men ude på turen, så er det selvfølgelig sådan set alle, der kan være med. Og det er også det vigtige at sige her. Man behøver ikke kunne det samme, som de to herrer her kan. Det er jo virkelig frit, og det er også det, vi har set derude. Der har været virkelig... alle har været med derude. Både unge og gamle. Men skal vi ikke se, hvordan de virkelig gode, de gør det? Drenge, prøv at høre. Træk frem her, og så må I altså bare blære jer. Ups, skal kunne bære kigge. Og I skal bare vide, jeg ville jo altså gerne have gjort jer selskab, men jeg tænkte, det var næsten synd for jer selvtillid, så fyr den af. Jeg har også et par ekstra sko derinde, Kim, hvis det er. Og det, man jo altså ser her, det er så Tobias, der kysser sin bold. Og altså viser, hvordan man for eksempel kan drible. Altså, jeg kan godt være med, drenge, hvis det er. Prøv lige at se det her. Ej, hvor er det irriterende. Så er det bare så synd, at han ikke spiller mig, når jeg står herovre, ikke? For er det irriterende. Er du med det? Ja. Whip. Sådan der. Ja, det var nok for mig. Yes. Og så, Tobias, lad os se noget af det, som du er allermest stolt af at kunne. Armbøjninger i det hele taget. Noget af det, som der er allerfedest, eller hvad? Ja. Det er måske nok.
noget i retning af det her. Lisbeth, hvis nu du var lidt yngre end du er, ikke godt gift, og du mødte sådan to drenge på stranden, der helt kåde i bare mave og med brune overarme, stod sådan der, hvad ville du så tænke? Så ville jeg tænke, jeg ville ønske, jeg var bolden. Ja, lige præcis. Ja, lær røv. Nå, men der er jo altså en grund til det, at det er både en af Danmarks bedste og verdens bedste dribler drenge. Det er super sejt, og nu skal vi over til et andet græsunderlag.